Nej. Okay. 1, 2, 3. Hej. Kai, du har altid været en, der er mega nem at snakke med. Ja, du har sådan en god forståelse for os elever, og du er rigtig god til at møde os elever i øjenhøjde. Og hvis der er sådan, at man har problemer, så kan man altid gå til dig. Du skal ikke grine. Gå til dig. Til dig. Nå, skal vi lige prøve det? Så kan du altid gå til. Du har ordnet det der med vores busser, sådan at der kører nogen i 36 i stedet for, at vi skal til at sprinte som ind i, jeg ved ikke hvad, bare for nogle bus. Og du har virkelig kæmpet for det, og det er vi rigtig glade for. Vi er mega glade for det. Ja. Nu? Ja, jeg kører. Hej Kai. Jeg synes, du er rigtig god til at tale med os unge, fordi du kan holde ned på et niveau, som vi alle sammen kan forstå. Det er fantastisk. Hej Kai. Jeg synes også, du er rigtig god at tale med, og du behandler også unge som om, at som vi er lige med de voksne, og lytter til, hvad vi siger, og sådan, forstår os. Yes! Hej Kai. Du har altid været god til at gøre, så vi alle sammen har det godt på skolen. Og det er vi utroligt taknemmelige for. Kai, du har altid været kreativ og kommet med gode idéer og er åben for vores forslag. Yes. Hej Kai. Vi har været rigtig glade for dig, fordi du har altid lyttet til os og tænkt på os. Vi har igennem tiden været til mange samtaler, og når man er gået derfra, har man altid gået fra af en følelse af tryghed, og altid gået derfra med et smil. Du har altid styr på tingene. Og når vi møder dig, har du altid svar på vores spørgsmål. Og du ved altid lige, hvad du skal gøre. Hej. Du har det altid travlt med noget, for du har altid gang i noget. Fordi du vil gøre skole til et bedre sted for alle. Du er altid så seriøs, fordi du vil gøre, at eleverne har det bedst. Hej. Mit ansigt. Farvel, Kai.